Ideen til Instant Night startede et år, hvor vi skulle i sommerhus. Vi havde været der tidligere, vi vidste, der ikke var gardiner, så vi vidste også, at det ville være svært at få pigerne til at sove. Og de ville vågne alt for tidligt om morgenen, fordi værelset var helt lyst. Jeg husker tydeligt, hvordan vi stablede kasser og tæpper og alt muligt op i vinduerne for at prøve at gøre det bare en lille smule mørkt. Men det virkede ikke, og hverken børn eller voksne fik særlig meget søvn den sommerferie. Året efter skulle vi afsted igen til samme sommerhus, og den morgen vi skulle afsted, der vågnede jeg og tænkte, man må kunne lave noget smart selv med en brusestang og et stykke mørklægningsgardinstof. Så jeg skyndte mig ned i byggemarkedet og købte en brusestang, og så satte vi det op i vinduet, og det fungerede bare helt perfekt. Vi kunne alle sammen sove, og vi kunne få børnene i seng om aftenen, og det betød faktisk, at vi brugte vores aftener i den her sommerferie på at sidde og finde ud af, hvordan kunne vi lave det her til noget, som ikke bare vi kunne bruge, men som alle andre også kunne få glæde af. Da vi kom hjem fra den her ferie, så gik vi også i gang med at prøve at få lavet en prototype på det her gardin, vi gerne ville lave. Jeg syede alle gardinerne selv det første år. Det var hårdt, men det var også super sjovt. I dag der får vi syet Instant Night på en dansk systue, og det betyder, at vi ved, at arbejdsforholdene er gode, og at produktionen er af højeste kvalitet. Jeg troede, det ville være mega nemt at få sat det her i produktionen, men det viser, at det var langt sværere, end jeg havde regnet med. Det var svært at finde ordentlig mørklægningsgardinstof, så det betyder, at i dag får vi faktisk lavet vores eget stof, som vi får syet af. Vi havde svært ved at finde en ordentlig kvalitet af brusestangen. Det brugte vi også rigtig meget tid på, men det har været det hele værd, fordi at høre, hvor glade vores kunder bliver for Instant Night, det er så dejligt at vide, at vi hjælper andre med at få god søvn, både derhjemme og også på ferierne.